Jeg hedder Thomas Amt Kofod, og det er mig, der spiller Jekyll and Hyde i musicalen af samme navn. Vi er hernede på scenen lige nu, og vi skal i gang med at lukke publikum ind om et øjeblik. Jeg har været så heldig at få rigtig god respons på den her rolle, men jeg har i særdeleshed også fået rigtig gode henvendelser personligt på for eksempel Facebook, Messenger af folk, som jeg overhovedet ikke kender, som bare har været rigtig søde og fortalt om, at de har fået en rigtig god oplevelse ved at se i stykket. Og det er jo super dejligt. Fordi når vi nu går i gang med sådan en dobbeltlørdag som den her, så selvom det er en fryd at stå på scenen, så koster det altså også nogle kræfter. Og især den rolle, som jeg spiller, den er meget fysisk, og den er meget stemmemæssigt krævende. Så jeg bliver nødt til at begynde mine dage med at stå tidligere op, end jeg nogle gange ønsker. Og det er simpelthen her, specielt her på lørdagen, for at få gang i mit system. Jamen, når man så skal spille, så plejer man jo at møde ind 3 kvarter før forestillingen. Men der er lige nogle særregler for mig og min krop i den her omgang. Fordi jeg bliver nødt til at møde 2 timer før. Og det er simpelthen for at varme op. Så jeg kommer ind på teatret og klikker mig ind, som jeg plejer. Og så klæder jeg mig i mit træningstøj og får lige lidt kulhydrater, lidt en banan og lidt at drikke. Sådan at jeg er klar. Jeg skal ikke have for meget at spise, for man kan ikke gå på scenen, når man har for meget i maven. Så går jeg op i prøvesalen, så sætter jeg noget god musik på. Så varmer jeg op. Kommer hele alle muskelgrupperne igennem, og så varmer jeg min stemme op. Og så stopper jeg i god nok tid til, at kroppen den lige kan nå at falde en lille smule ned. Og så skal jeg ned, og så skal jeg lige skylle mig en lille smule. Og så er jeg blevet helt svedig, så bliver jeg nødt til at lige at få sat mit hår. Det her hår, det tager en krig at få til at gøre det, det skal. Og så er tiden kommet, hvor jeg skal have en lille smule make-up på. Og så skal jeg ned til min frisør, hvor jeg får sat en mikrofon på, som sidder lige her i panden. Lige om lidt skal jeg op og have gjort det. Og så er det ellers på med kostymet, og så er det lige at lave de sidste sådan lige små stemmeopvarmninger for at komme på. Og så kan summer hele huset af gæster, og jeg kan se, at nu er klokken også ved at være, hvor publikum skal ind i salen. Så det kunne være, at jeg skulle se at komme videre. Men så nu tager vi hul på dagens maraton, en dejlig dobbelt weekend med masser af gæster, som skal få en ordentlig tur med Jekyll og Hyde. Glæder mig meget.